Kig på mig. Åbn munden. Jeg skal bare binde knude, det gør ikke ondt. Det er svært. Det kræver nogle meget, meget små fingre, kan jeg se. Så. Lige åbne munden lidt mere. Sådan, ja. Perfekt. Så. Det gjorde ikke ondt, vil du gøre, Astrid? Vi sidder lidt længere nede på den her. Prøv at kigge lidt op i luften, Kasper. Perfekt. Godt. Skal vi binde knude til. Så. Ole, tag lige din arm væk. Nej, hvad klokken var? Så. Så er du klar. Så skal du stille dig der. Ja, så prøv lige at åbne munden, så kan vi lige se. Ja. Nej, så er du bundet fast. Godt. Gertrud, er du så klar? Jeg skal lige se. Hvorfor kan du sådan noget film? Hvor skal du skyde hen, Gertrud? Jeg skyder brugsen. Bam! Hvor er det, vi skal binde? Den er det, vi skal binde den her fast. Nu skal vi binde fast her. På YouTube havde de. Kan I ikke filme det der? Kan man ikke skyde derhen eller sådan noget? Vi skyder bare den vej. Det gør vi. Ja, men de var den tilbage. Jamen, pilen kan da... Altså... Nå ja, okay. Der har han taget en snor, og Fint nok. og fuldt den af på den. Først han røg ned og sådan noget. Må jeg se, hvor mange du har hernede nu? Så. Ja, Skal jeg skyde for dig? En, der er godt på vej op, og en, der er en lille smule på vej op. Er du klar? Pas på. Ved du, hvad du skal holde fast i? Sådan her. Så skal du holde fast her, så skal du spænde den helt ud. Helt ud. Helt ud. Helt ud. Helt ud. Og så skal du kigge lidt. Nej! Nej, det gør det. Ev.